What up alle hørs? Velkommen til en ny video. I dag der laver vi mukbang på knækbrød med ost. Yes. Lad os smage på det. Jeg synes det er rigtig godt med knækbrød. Der er ligesom noget mel i. Og osten den spiller en stor rolle i det her. Den fungerer rigtig godt sammen. Og nu skal jeg smage på noget kakaomælk. Den er rigtig god. Mælken og kakaoen, det spiller rigtig godt sammen med den her. Det synes jeg nærmest er helt oppe i Superligaen. Den smager fandme godt. Og det er Remas kakaoskummemælk. Det er godkendt. Tak fordi I så med. Ses næste gang. Tak for al støtten. Vi ses hos.